skrev på Facebook for at få jer til at skrive nogle kommentarer til, hvad I synes, jeg skulle trylle med. Og den kommentar, der så fik flest likes, det var det, jeg skulle trylle med. Nu faldt valget på elefanter. Og jeg havde ikke lige en elefant i nærheden, så jeg har lavet nogen selv her. Og hvis nu vi forestiller os, at kortspillet her er en stor skov, så gik de 4 elefanter en dag ind i den store skov. De skulle ind og finde et stort vandhul. Men det gik ikke ret lang tid, så kom de 4 elefanter væk fra hinanden, og de gik nu rundt helt mutters alene ind i den store skov. De gik, og efterhånden lykkedes det faktisk alle 4 elefanter at komme hen til vandhullet, en for en. Elefanter er flokdyr, så de vil allerhelst gå i samlet flok. Da de 4 elefanter så havde drukket rigtig godt, så skulle de jo hjem igen. Så de 4 elefanter gik igen ind i den store skov. Og det skete som før. De 4 elefanter kom væk fra hinanden endnu en gang. Og så var gode råd dyre. For hvad skulle de nu gøre? De gik, de kunne ikke finde hjem. Til sidst fandt en af dem på og begyndte at tude efter hinanden. De tudede, og som ved et trylleslag vendte skoven så nærmest på hovedet for dem, så de igen havde rigtig nemt ved at finde hinanden. Og på den måde kom de igen til at gå i samlet flok hjem. Så det var en lille historie om 4 elefanter.